Hej og velkommen til KittyCraft i episode 3, og slutningen blev lidt mærkelig sidste gang, men det kan man nok forvente, det bliver hver gang. Og mit optagelsessystem er ikke helt så godt. Men vi har ikke Markus med mere. Det er fint nok, men vi går klar at slutte ham. Han skal lige ordne nogle ting, så vi spiller bare alene. Og det går rimelig godt, som til, så vil jeg til at lave trappet op, så jeg kan komme op hernede fra. Det vil simpelthen ikke være super. Så vi vil lave hul her, så kan man lige sidde start upload, så går vi op igen. Så laver han her og så herinde, og det gør vi lige hurtigt. Perfekt. Og over her, og så skal vi en scale, og en scale. Og så vil jeg lige se, hvad fint det her. Hvad er det for noget? Sådan her, det er det. Jeg fik vel ned her. Det var mega dumt det der. Men så har man kender at få kigget lidt. Ui, det er ellers godt fundet. Det var meget dejligt med noget kul. Det er det eneste, jeg ikke lige har sat ind i kisten i starten. Så der er ikke noget så meget kul. Det er ikke dejligt. Så det vil bare prøve at fortsætte med. Eller finder noget bedre. Men vi graver længere med mig. Der var også lige godt i det. Okay, lad os lige se, hvad det er her. Nej. Det var heldigt at lande med det. Men det er ikke så heldigt, fordi at her kan man nok opgive op for igen. Der er ikke nogen opgave. Og jeg på den her. Nej. Det er ikke særlig godt, det her. Sådan. Så ser det godt. Så kan vi slå op igen. Musik. Man kan lidt ud. Så skal vi gerne. Så synes jeg, den ud der. Ups. Men og lige har vi prøvet at se. Men så er det ud der. Holy fuck, så er det lidt op der. Det er lige. Kom der, sådan, perfekt. Look. Sådan der, perfektest. Og så skal der gerne komme lidt kul her. Og det der er de her væk. Det er ikke en mixersmiley, for det er ikke mig. Stop, lad være, please. Og så skal vi lidt lave en efter det. Det er klart, men så var det lige stoppet der. Så er det super super. Så der, og sådan. Og satan. Nej, det er ikke så godt det der. Men vi så der. Så vil det være super hyggeligt. Jeg har lavet 16 til kun rimelig godt. Og 4 hvis der er 4 der er til her, det er sådan noget som det er. God dang it. Holy fuck. Det var lidt. Nej, igen det der. Vi tænker lidt på, det skal vi gøre. Det skal vi gøre. Det skal vi gøre. Så var lige at dø til det. Så evolution, det er vores evolution. Og så skal vi sådan lave noget kul. Det skal være i det her forsøg. Sådan, det er vores evolution.
bra støj, men det er faktisk der er egentlig rimelig stor kunstbarn her. Nej, der er meget. Det er rimelig. Så det var rimelig godt håb det der med, at vi skulle finde noget mere. Og det gjorde vi jo. Og vi fandt vist et par 15, 20 steder mere. Og jeg har lavet et kæmpe stort men jeg har fundet lys her. Det går jo hjem for mig først, og så kommer vi tilbage hertil. Det springer jo lige over, for det tager lidt tid. Så er jeg på vej op igen. Jeg fandt faktisk lige 5 stykker jern på vejen op. Det er rimelig godt. Og det kul kan vi ikke nok få det smeltet. Nå, lad os lige komme hjem og få nogle lamper, fordi det ser jo rimelig godt ud. Det eneste jeg faktisk har lavet, den der trappe, og så fandt jeg det der jern der, så ikke, ja, var der, så ikke, som ikke så. Men lad os få lidt af det her ind, og det der er lidt smule mere af. Og så, vi skulle faktisk lige bruge nogle af de her. Ja, jeg tror vi den om herovre. Ja, perfekt. Den tager smut. Det var en hul. Den støjlede det lidt. Smut. Og så laver vi sådan en. Dupsi. Oh my god. Oh my god, man. Og her så lidt gulv og lidt af det der. Og så skal det gerne smuttes. Og så skal vi have det. Mere gulv. Mere var det godt for. Det er bare en meget gulv. Vi har 53 stykker der. Skide godt. Så det mangler faktisk næste, så har vi faktisk fundet 4 stykker. Nå, vi ved ikke, hvad det der ordentligt ting der. Så det kan se, hvis det er sådan, så det kan vi lige. Det ser ud til, at det er langt. Så er det. Jeg ser det færdigt. Det er det næste. Vi skal også få noget brune. Vi skal derovre. Hvad gør vi? Vi skal lukke den. Det er det, vi skal få. Og ikke, så skal jeg være der. Ej, det er bare det. Lad os gå. Det skal være hernede for helvede. John Bastast! Så kan du se. Det var den. Jeg tror ikke, det er til dig. Så er det den. Nå, det har jeg ikke. Nå, det er sådan noget. Så det vil sige, at det faktisk kan blive op her. Nå, så må vi sætte noget selv dernede. Så er det lidt den her 430. Og her har jeg lige fået hugget lidt igennem, når det vist er. Så der kommer lidt fint forbi. Og der er dækket, det så godt. Og det er også det der. Oh my god. Vi mangler sgu da lige fakler. Så er vi oppe igen. Jeg skal lige have noget her. Så er det til at lave det her. Oh my god, så er det jo. Glemmer det. Vi skal også støtte det her. Så vi er godt til en. Det var 64, det var faktisk så fint. Sådan der. Så noget det der, og noget det der. Og det er det der. Der skal jeg ikke lige gå. Ja, bare det er super godt. Og så det er så. Så har vi det der, og så rykker vi. Nej, nu er det. Jeg får det ned af. Lad os komme ned af. Det var det nu.